At være menneske er i min optik en livslang dannelsesproces fra vugge til grav. Jeg har fået en masse med fra mine forældre, jeg har fået en masse med fra min skole, men noget af det, der har præget mig allermest, har været den omgang, jeg har haft med foreningslivet, både som aktiv deltager, som barn og som ung, og senere som leder, og i dag som generalsekretær i et specialforbund. Noget af det, jeg har fået med der, er ikke det, at jeg har været 3 gange til et OL og har lavet nogle meritter inden for topsporten. Nej, det er det, at nogle mennesker har inspireret mig til at gøre en forskel, har motiveret mig til at gøre en forskel på nogle områder og har taget mig med videre i mit liv. Det gjorde også, da jeg var ung eliteidrætsudøver, det er de billeder, jeg har taget med som mit lille projekt her i dag, at der var jeg opdraget til, at selvom man var eliteidrætsmand og kendt fra medierne, jamen så tog man også stilling til ting i samfundet. Og dengang var det fredelig sameksistens i Europa. Vi havde et jerntæppe ned gennem Europa. Der var Pershing-raketter og SS-20-raketter på hver sin side, der pegede ind i hinanden. Og det afholdt mig ikke fra som eliteidrætsmand at stille mig op og holde tale til en stor fredsdemonstration. Det afholdt mig heller ikke fra at stille op inde i Folketinget og holde en tale med bankende hjerte, men med den opdragelse, jeg har fået igennem foreningslivet på, kom ud og gør en forskel. Du har en holdning til det omgivende samfund. Du kan være med til at flytte nogle ting. Derfor.